alle sammen, og hjertelig velkommen til en video her på min kanal. I dag skal jeg vise jer alt mit krudt for 2024 til 2025. Jeg har brugt omkring cirka de der 800 kroner, og jeg skal sikkert ud og have noget mere, men vi kan bare starte fra en ende af. Her så har jeg var i Bilka, så jeg, at de havde sådan nogle Dark Spirit Thundershots til 5 kroner stykket. Det er rimelig lækkert. Dem tog jeg lige 4 stykker af. Og så var jeg i Harald Nyborg. Og så købte jeg også en pakke Flighty Mini som sidste år. Jeg skal nok ud og have mig en pakke mere, men det er hvad det lige blev til. Det næste, det er min bomberør. Der har jeg ikke købt så mange i år, men jeg har stadig lidt. Ja, jeg var i Bilka, så havde de Dark Spirit Moonflash til 12,5. Og der er 22 gram krudt i et bomberør. Og dem har jeg altså 2 af. Og så var jeg også til Hansen og købte bomberør. Der købte jeg 4 flasker Morgana, fordi de købte 20% inden jul. Så 15 kroner stykket. Og der er 30 gram i et bomberør, og det er 20 mm. Ja, så har jeg sådan et her stort junior sortiment med 200 dele. Det er også rimelig lækkert. Der er nogle mini cracklings, nogle heksehyl og stjerneskud, nogle mini blitz og nogle knaldkæder og sådan noget. Det er også rimelig lækkert. Så har jeg mine batterier. Der starter vi bare med det her Dark Spirit Sacred Moon batteri fra Bilka. 59 kroner. Hvis I har været inde på Firework Brothers kanal, så kan I se, at han også snakker om det her batteri. Der er 138 gram krudt i. 25 skud. Hvor mange millimeter det er? Det er 20 millimeter. Og så har vi Dramatic, som jeg også havde sidste år. 30 skud. 187 gram krudt. Og så har vi mit kl. 12 batteri her. Hypnotic. Det skulle jeg simpelthen have i år, fordi næste år kan det desværre ikke sælges, fordi det er over. Det er på hvor fanden står statsen hen? Står der 958 gram krudt. Og jeg har vist hørt noget med, at batterier med over 500 gram krudt, de må altså ikke sælges næste år. Så ja, det var mit fyrværkeri for 2024 til 2025. Jeg skal nok ud og have noget mere, men det skal jeg nok lave endnu en video om. Men tak fordi I ville se med. Hej hej.